Ja, så er Jan Granfeldt lige og Peter Kvist lige kommet med vores mad, som vi skal leve af her Sjælland rundt. Og som man kan se her, så står der lige fremme, hvad der er i kasserne, så bummelum. Jamen, det er jo bare... Har vi noget der også? Ja. Nej, det ser jo godt ud alt det her. Og masser af dejlige pålæg. Ja. Rikkedunser. Aftensmad. Jamen, så kan vi jo godt leve godt igen. Ligesom sidste år. Jan, prøv lige op. Ja, så er klokken ved at være 16.00 torsdag den 25. Og som I kan se her, så er folk jo kommet ombord på båden. Så vi er ved at tilrettelægge turen på vores kortplotter heroppe. Så det kører bare derudad. Jamen så er klokken jo snart ved at være afgang fra Helsingør Havn. Så det bliver jo fantastisk dejligt at komme ud og få svaret lidt kapsalat. Og vi er jo ved at være klar herovre. Så der er altid noget, der lige skal ordnes til sidst. Sådan er. Ja, men så venter vi på, at vi skal starte. Nu har vi jo Kronborg. Det er jo det danske søværnsskib Tyre. Flot skib fra 1961. Ja, det er så morgenmad. Og sådan noget højt nok. Snakker du til? Ja, kameraet. Kameraet? Det er slut, det går helt ind på. Nu ligger noget der.
Så er det fodringstid. Tunene her der. Jo. Jeg tror simpelthen, vi starter med en klæs. Jeg tror, det er tunelej, men det smager ikke af tun. Jeg ved ikke, hvad det smager. Det var okay. Jeg kunne ikke lige indrømme, selvom hvad det var. Ja, så er der jo ved at blive lavet gryderet. Så det kan vi jo lige så godt gøre, når nu at det er så vindstille. Ja? Er I sultne? Ja, tak. Godt. Jesper. Og klokken den er ved at være 13. Så vi ligger ude for Lorteøen, Benzinøen. Og vi er på vej til Helsingør i mål. Og Middelgrund har vi ret fremme. Og alle vores forskellige sej. Hey! Det er så både en sløv røvhul, han er faldet i søvn. Det er første gang, jeg slapper af i dag. Jeg er da helt skælderen rundt. Altså, jeg knokler hele tiden.
Jamen, så kom vi i mål. Derfor bevæger sig.